Er du? Der var så et nice. Våben der. Og der var så et våben der. Hvorfor den, der kunne jeg ikke se det våben der? Ej, det var du held. Hvad er du? Flot vindue. Åh, oh, han var der her. Hvad fanden? Ah, nej! Jeg kan have. Er lidt. Ej, men det er ikke havde, at du tog dit pick frem. Det bare stå og svinge med det, i stedet for din shotgun. Ja, men det er jo fordi, den er på fucking 1, og det er jo der, hvor man har sit fucking normale våben i Counter-Strike. Nå. Vi tager en land her. Hvorfor er det, at han har fået våben hele tiden? Hvorfor lander han og får et våben der? Jeg kan ikke se, han lander der. Okay, nu for det er ligesom et andet game i træk nu. Jeg hold me, jeg bier. Okay. Great. Er mit Fortnite crashet? Altså, jeg er pænt meget stok på finding the next match om 4 sekunder. Der er gået 4 sekunder. Og der er gået 27.1 nu. Ja, okay, jeg skal lige du snakke lidt skud. Jeg... Men hende, hun sidder bare helt stille på min skærm også. Nå, det gjorde hun også. Det er sådan forvirrende først, men så kan jeg se, at jeg får dig et svar ikke. Men altså, det går super det her nu, ikke? Yeah. Oh, let's go, champ! Lige... Han har en pistol, hvis du vil first time. Åh, oh, der er en god idé. Det var ikke tabelen. Wait. Han hopper ud og døde fall damage. Ah. Den tæller også. Det gør det, de tæller da, men hvordan? Nej, det er også forholdsvis nyt. Oh. Han har fået en big tech. Og fuld skjold. Så det er jo meget fedt. Ja, i to huse er det bedste våben, der er. Det var en pistol. Åh, oh, det strøg. Ah, oh, han har fået en nok. Okay, han er måtte ud. Han er for skjold. Han er low. Okay, han har 1 HP, så den anden, der får kill. Ah. Ah! Det sker ikke, det der. Det skete. Og du har bestemt med kill, efter jeg ramte ham den anden så meget. Ja, det var også godt. Altså, vi har ikke fået en shotgun nu. Rigtigt. Eller det har jeg i hvert fald ikke haft. Jeg har haft en. Jeg okay. Fik også 3. Det var i det der første spil. Nå ja, det er rigtigt, ja. Åh, han er skjold. Hvorfor er han... her. Sidste han er et hit, ligesom bare. Ja, det bliver meget lækker. Og lige nogle bandager til her. Han kunne muligvis godt være død, faktisk. Er død? Jeg synes lige, jeg hørte en, der er død. Ja, altså, det her er det. Åh, du er død. Du er ikke død. Jeg er ikke død. Dagen, jeg dør nu. Det kunne ikke være i dag. Kan man komme ned i de der sand også? Nej. Det er faktisk skamsand. De er dårlige. Og de er pæn low begge to. Det er som shotgun lige skadet bare lidt mere. Yes. Jeg siger ikke, at det er anden gang, du overlevede med nærmest lidt HP, men det er ikke langt fra, i hvert fald. Jeg kan huske på det gamle map, når jeg puttede træmat på bålet for at få det til at holde længere tid. Så introducerede jeg kraftedme i spillet. Det er ikke så fedt, det der. Nej, det er faktisk lidt fedt. Du ramme. Ja. Jeg har haft chancen, kan man sige. Jeg havde chancen, og jeg tog den. Ja, det var da også kun på grund af, at han var lort. Nu skal vi ikke lige pege fingre her, synes jeg. Der var bare ingen af jer, der gad at dræbe den anden. Nej. Man skal ikke skabe fjender nu, man skal skabe venner. Det er jo vigtigt. Ja, jeg har ikke lige overhovedet nogen stup kude, du kan få, men så... Mats, der er blandt mig. Protect nu, hvor der kommer en bil. Åh, oh, nej. Bye now. Wow. Altså, okay. vi har fandme en fest. Over der også. Jeg kan ikke bygge. Hvorfor er der så mange mennesker? Kommer de bare for en boat? Kommer de bare for en road trip? Jeg tror bare, at jeg tager hjem. Nu kan det opstå. Hvor fanden kom de fra? Nej, der er shotgun deroppe.
Oh no. Wait. Nufi! Der er en meget lille fest i det her game. I like small party. Jeg tror, der er en eller anden med dig dog. Jeg har fået alle våben, der er. Det er jo lækkert. Hej, blæt. Jeg tror, du er den eneste, der sådan rigtig lige lander. Hvad nu? Jeg kom bare til at mine ind i der. Åh. Det gør du aldrig normalt. Nej, men det her gør jeg ikke. Nå. Så ved jeg også lige, at man faktisk kunne dø her. Så det... Ja, de skader 99 eksplosionen, men så hvis du bliver ramt bare ét tæk ild, så dør du. Fint nok, bror man. Ja. Det er ret crazy. Hov, der kom en bil kørt. Ja, det er jo måske min. Ja, den er ramt for lidt skjold. Der kommer jeg over os. Og de så, okay, jeg kommer lige op for dig. De fyster kraftedeme. For helt. De tager choksblæsene nu. Nå, dem havde du også. De skulle ræge. Det var ikke den, jeg ville. For helvede, Noff. Jeg tror ikke forkert. Hvis det der hop, det lige havde kostet dig, ikke? Det er meget gans. Jeg vil ikke have, at jeg skal have op. Jeg tror ikke, at jeg bliver matstuen bare, så. Oh, fuck. Jeg ser... Nu kommer der fandme et hold med jer. Are you kidding me? Fuck, jeg fik noget healing. Bare løb. Det får nok ikke lov til, men altså... Nope, det gør jeg ikke. Hvorfor kommer der en der lige når jeg fa... Oh my god. Jeg er en OG. Det er rigtigt, det er du. Jeg er en OGG. Den her bot, den ser jeg så tit efterhånden. Han har en del af handsker på, når vi ser handskerne. Stop med at danse! Nå. Det kan være, det er din følgebot. Det kan godt være. Altså, han er der tit i hvert fald. Wait. Det var ikke ham. Nej. Og ham der. Oh, det var ikke meningen. Giv mig den der igen. Den der. Det var da super fjollet af dem, og og ikke drikke det skjold. Hvis det er ting, den gemte de til en regnvæs dag. Han er hitting me! Nice. Hans ven, han... drikker her. Okay. Han er cracked. Han er død. Vi er Gucci! Kom frit til. Yes, yes, yes. Ramte den ene for det skjold. OK. OK spurgt. Jeg kan ikke huske, at du blev spurgt. Nej, men nu sagde jeg det bare lige alligevel. Jeg tror også, der er nogen i den retning der. Okay. Men jeg blev selvfølgelig heller ikke spurgt. Nej, men det var det. Mere der! Begge side. Jeg troede kun, der var en der. Og de sidder bare healer nu. Det er ikke fedt det her. Der er to. Vent, så vi fake partiet ud. Inden der var nogen, der... Fuck! Ja, det tror jeg måske. Jeg tror måske, han begynder at skrive til mig nu, fordi han ved ikke, at de andre er der. Hvilket jo. Meget cool. Og så er det. Ah, det er for fuldt liv i mandfød. Blæt. En hej. Okay, jeg rammer ham 99. Ud. Gilderhed. Ikke dø, kan det gør jeg. Knø. Jamen, jeg prøver at bygge. Jeg kan ikke bygge en væg der. Nej, er nok. Og rammer ham 99. Hvordan fanden? Er der en nok? Ja, der er en nok. Der er en nok. Ja. Ham! Godt lavet. Kort er lige bag dig. Jeg blev frustreret, at jeg ramte ham 99. Hvid. Jeg tænkte, jeg rammer ikke med shotgun, så nu går jeg bare hen og giver den noget sikker damage. Og så lige den her, men du må nok gerne få den igen. Du må sgu godt beholde den, hvis det er det. Nu er den, du fortjent. Der er flere. Der går vi. Ja, jæt! Ja, så skal du så... De her sniper. Dobbelt sniped! Jeg kan næsten ikke lade være med. Ja, jeg kan godt se det på dig. Jeg kan
kan komme op lige og få et skud, og så bare joink det der sidste kill der. Okay, men jeg har jo ikke noget at skyde med. Nej, det er lidt, du har ikke noget range som sådan. Det er en lane, der er gamer. Haha, du troede lige, at jeg prøvede at ramme dig. Ja, du troede lige, at jeg ved. Der er mange mats. Arm 40, skjold kun. Okay, vi kan ikke mats. Henrik. Op. Hvordan rammer den ikke den her? Lod, lod, lod. Der er andre allerede andre også. Han havde heller ikke så mange mats tilbage. Kønne, her. Ah. Skal du ikke bare ind? Åh, oh, fuck. Bitch. Det er fint, kønne. Fuck, fik chok. Jeg skal bare stå og skyde med en harpun op i luften. Kan I se det? Ja, det kan de godt. Nice. Jeg tror lige, jeg har en idiot. Jeg ramte ham op på et kolosseum. Ja, det er bestemt ikke. Nej, du, nej, nej, fan, du er en idiot. Jeg står ude i det åbne og miner. Mine all day. Åh, det var en... Den anden han over ved hesten. Jeg tror, det var et hoved, der stak op over den der bygning der, så var det sådan top med et flag. Nå, men jeg skød også efter den. Men jeg ramte den, så... Det er godt ramt. Det er det faktisk. Skal vi sande hen til droppet? Nej, vi har super. Men vi har bare intet. Altså, jeg har super skidt loader også. Kønne, du er også meget. Ej, så er det bare hardpicker med en sniper ham der. Ramt 105 af bananen. De er stadig oven på top derovre ved, de danser rundt ved det hest. Ramt 105 igen bananen, han kan ikke lide mig. Okay, så vi har dem du skyder efter, så har vi nogen over ved nordvest, og så har vi også nogen øst. Ja, nordøst. Det lyder meget rigtigt. Nok er bananen, nok er bananen. Han prøver at snipe mig hele tiden. Han skal så dø. Okay, hvor fanden er bananen henne? Han død. De her over, de rykker mod os. Okay. Det er ikke fordi, vi har super mange match. Nej. Ej, det ser bedre ud. Det har der. Det er lidt de match. Der er de to tilbage, tror jeg. Ja. Ja. Noget Simon, de har flere matchen også. Det har de. De bygger i hvert fald lidt fort. Ja, det er det. Det her, Nuffy. Det er dem, vi vinder, kønne. Det er rigtigt, det er faktisk. Det er lige os. Jeg har 75. Har punet du ham? Ja, ja. Lige for den anden. Knocket. Jeg prøver at få den sidste ned. Jeg sleeper ham. Han er nede. Han er 75. Det er dem, vi vinder, kønner! Det er det der, i hvert fald. Jeg skal lige reload den her. Så er den der. Jeg mærker. Jeg ved ikke, hvor fanden han er. Okay, han er helt oppe i lovet. Jeg er oppe, ja. Han er under sandet, tror jeg. Ja. Det er ikke, man kan have harpunet folk op af sandet. Harpunet. Get her pwned! Oh my god. Ah, det er dem her, vi vinder. Kan man se? Okay. De havde mange mats. Havde de? Ja, jeg har fået lige cirka 2. Hvorfor blev de så ved med at spille den, som de gjorde? Med at de sådan, de byggede lige ind for zonen, og så sad de sammen? De skulle have det hele gamet, de sparede jo. Altså, de havde i hvert fald 2 k-mats sammen. Jeg havde 0. Dengang jeg fik ham der ned og harpunen. Jeg tror, jeg havde 5 builds med. Jamen, det er dem, vi vinder. Scuff Gaming, det er der, vi er bedst.